Kære alle sammen, så er det endnu en gang blevet nytår. Og nytår er jo en speciel tid på året, fordi at, det er grænsen mellem to forskellige årstal. Og det vil sige, at det er et rigtig godt tidspunkt at kigge lidt tilbage på og kigge lidt fremad på. Og det vil jeg også gøre i dag. Der er sket mange ting her i det forgangne år i 2023. Allermest vil jeg nok huske 2023 for det, der skete den aller sidste dag i det år, nemlig da dronningen i sin nytårstale annoncerede, at hun ville træde tilbage som Danmarks dronning. Det synes jeg var ærgerligt, for jeg har altid været glad for dronning Margrethe, men omvendt, så er jeg også helt sikker på, at kong Frederik vil blive en rigtig, rigtig god konge. Jeg er i det hele taget rigtig glad for, at vi har et kongehus, fordi jeg synes, at kongehuset samler befolkningen. De skaber glæde og begejstring i befolkningen, og det er ligesom noget, vi alle sammen kan være sammen om at gå op i. Sådan er det jo ikke med politikerne. Politikerne, det er jo tit nogen, som folk kommer op og skændes over, om de kan lide eller ikke kan lide. Og nogen kan lide den ene, og nogen kan lide den anden, og så videre. Og så kommer folk op og skændes om det, men kongehuset, det samler befolkningen, og det synes jeg er rigtig vigtigt. Noget andet, der samler befolkningen, det er jo fodboldlandsholdet. Og så kan man selvfølgelig sige, jamen altså, når nu vi har et fodboldlandshold, hvorfor kan vi så ikke bare have det i stedet for kongehuset? Men jeg synes alligevel, der er noget særligt over det her med, at vi har et kongehus, der er over 1000 år gammelt. 1000 år, det er alligevel lang tid. Og det synes jeg altså, det synes jeg er fascinerende at tænke på. Så det synes jeg, vi skal beholde. Og passe på. Men apropos fodboldlandsholdet, så var 2023 altså også et år, hvor jeg så en helt forrygende fodboldkamp i fjernsynet. Og nej, det var ikke nogen finale, og det var heller ikke noget med hverken Messi eller Ronaldo. Jeg ser ikke så meget fodbold, det må jeg nok indrømme, men jeg så en fodboldkamp i år, og den vil jeg nok aldrig glemme. Det var Danmarks landskamp mod San Marino på udebane. Og San Marino, det læste jeg før kampen, det er jo det dårligste landshold i verden. Det er det hold, der ligger allernederst på FIFAs verdensrangliste. Og jeg læste også, at San Marino kun i hele landets historie har landsholdet kun vundet én fodboldkamp. Og det var en venskabskamp mod et lille bitte land, der hedder Liechtenstein. Det er et rigtig dårligt landshold, og dem kunne Danmark ikke vinde over. Danmark nåede lige at få et mål i slutningen af første halvleg, men så i midten af anden halvleg, der scorede San Marino til 1-1, og Danmark kunne ikke score. Jo, det kunne de så til allersidst, så fik de lige scoret til 2-1. Men i forhold til, at det er det suverænt dårligste hold i hele verden, så var det jo ret pinligt, at Danmark ikke kunne vinde over dem. Og det synes jeg, det var en ret tankevækkende fodboldkamp faktisk. Og det var ellers sjældent, at fodboldkampe sådan sætter tankerne i gang om alt muligt. Men jeg tror, at det var en rigtig, rigtig god lektie i, at man aldrig skal tage for let på de udfordringer, man kommer. Man skal aldrig undervurdere en modstander. Det, jeg tror, at Danmark de gjorde galt i den fodboldkamp, det var, at de var arrogante. De tænkte, de var meget bedre end San Marino, så de behøvede ikke engang gøre sig umage. Vi kan vinde over det med venstre ben alle sammen. Hvorfor behøver vi overhovedet at dukke op? Det er for nemt det her. Modstand, tak. Men så viste det sig, at fordi de ikke rigtig gad at spille, så var de faktisk nærmest lige så dårlige som San Marino. Det synes jeg er en rigtig, rigtig lærerig aften at sidde til fodbold der. For det viste os ligesom, at selvom at noget måske ikke virker så svært, så skal man stadigvæk gøre sig umage en gang imellem. Det har jeg i hvert fald tænkt meget over i det forgangne år. Ude i den store verden er der også sket rigtig mange ting. Både godt og skidt. Noget af det, jeg har brugt meget tid på at undersøge i det forgangne år, det er kunstig intelligens. Altså det her med, at computere lige pludselig kan nogle ting, som er meget vildere, end det mennesker kan. Der er kommet en chatbot, der hedder ChatGPT, som kan skrive nytårstaler for eksempel, for en bare ved at trykke på en knap. Det er meget fascinerende, synes jeg. Og også lidt skræmmende. Jeg tror, det er rigtig vigtigt, at vi bliver ved med at forske i kunstig intelligens og forfine kunstig intelligens. Men jeg mener også, at det er rigtig vigtigt, at vi holder fast i det, mennesket kan. Og det var faktisk også noget af det, dronningen sagde i sin nytårstale. Så har 2023 også været et år, hvor at, der har været
krig rundt omkring i verden. Det er der jo hele tiden forskellige steder. Der har fortsat været krig i Ukraine, og så er der også blusset op. Så er krigen også blusset op mellem Israel og Palæstina. Og jeg håber på, at der kommer fred i det nye år. Jeg tror også, det er vigtigt at sige, at verden måske ikke altid er så forfærdelig et sted, som man tror, den er, hvis man læser nyheder. Fordi når man åbner for TV-avisen, så fylder sådan noget med krig en hel masse. Og det er da rigtigt nok, at der er krig i Ukraine, og der er også krig i Palæstina. Men heldigvis er der jo mange flere steder i verden, hvor der ikke er krig. Hvis man gerne vil se billeder af krig og så videre, så kan man jo godt komme til det i nyhederne. Men der er også mange steder, hvor der ikke er krig. Og hvor vi ikke rigtig hører om, hvor godt det går. Det er som om, at når man læser om, hvad der sker ude i den store verden, så læser man rigtig meget om alt det, der ikke fungerer. Og det er nok fordi, at folk tænker, at alt det, der rent faktisk fungerer, det ikke er så spændende at fortælle om. Der er for eksempel ikke ret mange, der sådan løber hen til mig som lærer i frikvartererne og siger, Frederik! Peter, ikke også? Peter, han driller ikke nogen. Det er der ikke nogen, der gør. Det er der ikke nogen, der snakker om. Der er ikke nogen, der gider snakke om, at Peter ikke har drillet nogen. Folk vil gerne snakke om, at Peter har drillet nogen, hvis han har gjort det. Der er mange, der vil snakke om, at Camilla har slået, og Tommy har tisset i bukserne, eller hvad ved jeg. Men det der med at fortælle om, når noget rent faktisk går godt, det er der ikke ret mange, der gider. Og derfor så kan man også godt tro nogle gange, at verden er et forfærdeligt sted, fordi når man åbner nyhederne, så er der ikke meget andet end krig over det hele. Men det, man skal huske på, det er, at de nyheder, der kommer med i nyhedsudsendelserne, det er tit de dårlige nyheder, og faktisk så er verden også nogle gange et fantastisk sted at være. Det synes jeg i hvert fald. Jeg synes i hvert fald, at min egen verden har været et fantastisk sted at være her i det forgangne år. Jeg har oplevet mange fantastiske ting. Først og fremmest så har jeg fået en ny klasse i dansk, og den klasse er jeg rigtig glad for. De kan også godt larme lidt en gang imellem, og nogle gange så kan jeg godt blive lidt hissig, men generelt så må jeg sige, så er det nogle rigtig, rigtig søde elever, som jeg holder meget af, der går i 4. V. Men det, der nok har fyldt allermest i mit liv i det forgangne år, det er, at jeg selv har fået en lille pige derhjemme, som vi har valgt at kalde Martha. Heldigvis så har Martha det rigtig godt. Hun kan ikke så meget nu andet end at spise modermælk og ligge på maven og sige sjove lyde, men det er også nok. Hun lader i hvert fald til at trives. I det nye år, der håber jeg, at der vil komme mere fred i verden. At vi vil blive rigere, at vi vil blive friere, at vi vil enes, at vi vil hygge os med hinanden. Jeg håber, at der fortsat kommer til at være god stemning i 4. V. Jeg håber, at min lille Martha derhjemme og min søn Holger kommer til at få det rigtig godt og hygge sig rigtig meget. Og så håber jeg, at vi ikke vil undervurdere vores modstandere på samme måde, som vi gjorde i fodboldkampen mod San Marino. Godt nytår, venner. Gud bevar kongen, og Gud bevar Danmark.